Ja, der er mine fødder så jo. Så er vi klar til lidt springning. Vi laver lige en baglæns, mens jeg filmer. Okay? Og en gang til. Ja, og en gang til. Wow, en gang til. Hvad så? Det er Lope her jo. Han skal lige vise lidt tricks her. Med min gode ven Simon. Drej kameraet. Simon. Så kan vi se Simon. Drej kameraet. Hej. Nå. Klar? 1, 2. So fucking hot stuff. Don't do it again. Så er vi et rullefad her. Husk bare, jeg kan en Lope. Counter-Strike Store, så også våge det hele. Så vi kan prøve lidt her. En lille rullefald. Så tager vi lige en lille forlæns her. Så har vi heldig her. Hvad så? Og så tilbage igen, der er mine fødder. Nu! Vi siger lige velkommen til Simon og Brian. Hej hej. Vi vil lige vise lidt sjov ballade. Vi laver lige en baglæns. Og I ikke ser på mig, så I kan se min skygge. Ja, hvor smart der. Vi går i gang. Det var kamera 1. Kamera 2. Hej. Prøv igen. Og så tager jeg tredje gang. Den der. Vi fortsætter lidt. Kamera 3. Det er jeg tredje fortæller. Det vil sige, det er helt sindssygt. Good luck. Det er trampolins midte. Vi skal nu se en syg actionmand på trampolinen på den anden side af hækken. Der var han. The name is Simon Psycho. Han skal vise lidt. Nu kommer han over til os. What the Okay, så vi fortsætter lige lidt mere. Hej. Så. Er klar? Simon kommer igen. TheTrampoline.com